Og vi bliver i kulturens verden. Jeg er lige spændt på, om de kan sidde stille til det, de skal se og høre nu. 90'ernes dans, den frække sydamerikanske lambada, er ved at være den helt store dille på de danske dansegulve. Det eneste, der er svært for nordboerne, det er hoftebevægelserne. Det gælder både den kvindelige partner på 89 og den mandlige på 85. De siger, at lambada er godt mod gigt. Teenagerne synes, det er en rigtig sjov dans. De unge er det en temmelig fræk en. Og alle de andre er det simpelthen er noget, man må se og få lært. Det er livsglæde. Musikken giver jo en meget, meget glæde jo. Og bevægelserne til lige med, de er frie, og man er meget nær kontakt med sin dansepartner. Det er sådan lidt fræk dans. Meget frækt. Ja, meget og meget vil jeg da ikke sige, men altså en lidt fræk dans er det jo. På en københavnsk danserestaurant bliver de to gamle luer kun lige luftet lidt, før der kommer gang i trommerne og undervisningen. Ja, således inspireret kan man jo glæde sig over, at kropssproget også får lov at tale frit i denne verden. Filmen Lambada, den forbudte dans, har europapremiere i Danmark om kort tid. Og hvorfor det hedder den forbudte dans, ja, det kan man jo alt efter temperament og lyst gætte sig til. Og nu, Michael Jarnvi, har sådan helt lyst til at steppe og rytme mig langt over gulvet til dig for at høre, om skyerne fortsat skal have den fart på i den rytme, de har haft i dag.